Vi er nået til andenpladsen, og her finder vi Erik. Erik hvem? Erik. Erik fra Annie og Erik Erik. Han blev mega rig på sit forhold til Microsoft, men da han opdaterede til Annie Fønsby, medførte det uventede bivirkninger og resulterede i et forhold, der blev lige så kendt for sin stabilitet, som Windows er det. Erik bevarede dog altid optimismen, og det giver ham en stabil andenplads. Jeg synes sgu et eller andet sted, han har gjort det meget godt. Folk siger, at det er fordi, han har siddet nede i en kælder, og så har han opfundet... Styresystemer til små og mellemstore virksomheder. Erik sælger sit livsværk for flere milliarder. 2 milliarder! Det er simpelthen så mange millioner. Shit, man. Det er altså rimelig mange penge. Det må man sige. Det er bare for sindssygt. Nej, det er jo helt fuldstændig crazy. Ja, det er jo Pretty Woman. Den historie, der er i gang med at fortælle, den er jo fantastisk. Det er jo det, alle kvinder elsker. Fandt han ind i en skobutik? Ja. Sødt. Så fik jeg øje på Annie derinde, og så... gik ellers ind en dag og begyndte at købe lidt sko og... Han har fået det hele. Der er ikke noget, som Erik har, som vi andre ikke gerne vil have. Han må godt selv kunne regne ud, at det er måske ikke det smarteste træk for ham, det der med Annie. Ved du hvad, jeg er the handyman. Men det må så omvendt betyde, at det er ægte kærlighed. Det er jo lige præcis det, der er så fantastisk ved Erik. Ja, det kunne godt være, at han simpelthen havde en masse aktier i nogle medievirksomheder. Det er nogle mennesker, som jo ofte går til grænsen. Hvis det er tilfældet, så er han jo klog. Så skal vi hylde ham. Så skal han have en vej opkaldt efter sig. Jeg er ikke Damgaard Salé. Nej. Så smukt, smukt. Og jo en historie, som H.C. Andersen ikke kunne have skrevet bedre. Om Erik og Annie kommer til at leve lykkeligt sammen til deres dages ende, det ved vi ikke. Men et stort held og lykke herfra skal de i hvert fald have.